ved lov skal land bygges. En vil det hver mand ørves af sit eget, og lade man nyde javnet. Med lov skal land bygges, men vil den hver nøjes med sit eget, og lade andre nyde samme ret, der behøvede man ikke nogen lov. Men ingen lov er lige så god at følge som sandheden. Men hvor man er i tvivl om, hvad der er sandhed, der skal loven vise sandheden. Fortalen til Jyske Lov fra 1241 er en af de mest historisk kendte tekster, vi har. Rasmus Christiansens anskuelsestavle fra 1891 giver en forestilling om begivenheden. Vi ser kongen foran den store Vordingborg Slot, som i virkeligheden er meget større end Vordingborg Slot har været på det her tidspunkt. Vi ser Dannebrog veje i forgrunden, selvom vi ved, at Dannebrog først langt senere fik den bro og betydning, som vi har i dag. Når det kommer til stykket, så ved vi faktisk ikke rigtigt, hvad der skete i Vordingborg i marts 1241. Men vi ved, at kongen, Valdemar den anden sejr, døde 2 uger efter mødet. Og vi ved, at resultatet af mødet var den lov, Jyske Lov, der var gældende ret i Danmark i over 400 år frem til Danske Lov i 1683, og at elementer af Jyske Lov har overlevet i dansk lovgivning frem til det 20. århundrede. Men hvorfor får vi de første nedskrevne love her i slutningen af Valdemar Sejrs regeringstid? Den ene grund er, at lov og ret kommer på dagsordenen i Europa i 1100-tallet. Universiteterne opstår, der bliver studeret lært ret, altså romerret og kirkeret i Sydeuropa. Danskerne valfarter til, og man begynder at nedskrive retten. Det sker fra Norge i nord til Sicilien i syd, og Danmark er en del af denne her trend. Og hvorfor at det så sker i 1200-tallet, og ikke tidligere i 1100-tallet, der skal forklaringen formentlig findes i politiske forhold i Danmark. Frem til at Valdemar den Store bliver enekonge i 1157, har vi haft en lang periode med borgerkrige. Og det første, som Valdemar gør, det er at konsolidere sin magt. Og først i det øjeblik, at der er fred og velstand i riget, er tiden kommet til at få nedskrevne love. De skal lov efter alle mænd gøres, at rette mænd og sparke og sakløse, med det nyde deres ret og deres respekt. Man kan så spørge, hvem der grundlæggende havde interesse i nedskrevne love. For kunne kongen og stormændene ikke være udmærket tilfredse med princippet om den stærkes ret? Rent pragmatisk er der ingen, der har en interesse i den stærkestes ret. Ikke engang den stærkeste. For det kræver alt for mange ressourcer selv for den stærkeste at beskytte sin ret. Og hvad sker der i det øjeblik, man ikke længere er den stærkeste? Så for både kongen og for stormændene var det rigtig vigtigt med en nedskrevet lov, så man kunne få beskyttet sin ejendom, så man var sikker på, at de rigtig arvede osv. Og netop arveforhold og strafferet udgør det vigtigste indhold i Jyske Lov. Den sikrer, at alle børn skal tage arv nu, både sønner og døtre, og at kvinder skal arve halvt af mænd. Ejendomsretten bliver reguleret. Alt overdragelse af ejendom bliver reguleret. Køb og salg. Hvordan skal man sikre sig mod at blive anklaget for tyveri, hvis man køber en hælervare? Hvordan gør man, hvis man der er sket et retsbrud? Hvordan går man på tinge? Hvad for nogle muligheder har man for at føre en sag? Den regulerer landsbyen. Det er ganske veludviklet. Det er på højde med de lovkomplekser, vi finder andre steder i Europa, og helt tydeligt påvirket af de lærte tanker omkring, hvordan ret skal være, som vi kender fra Europa. Respekten for lovens indhold var stor, og ændringerne i loven i de følgende århundreder var primært sproglige. Men i 1683, under kong Christian den 5., afløses Jyske Lov af Danske Lov. Der er ganske meget Jyske Lov, som bliver integreret i Danske Lov. Faktisk så bliver cirka 2/3 af Jyske Lov kommer ind i Danske Lov. De dele af Jyske Lov, som kommer ind i Danske Lov, det er specielt det, der handler om ejendom og reguleringen af familien. Det vil sige, det er arvebestemmelserne, det er alt, hvad der handler om ejendomsoverdragelse, køb, salg, skødning osv. Og så en ting, som vi måske synes er lidt morsom i dag, det er jo revselsesretten, som vi kender fra Jyske Lov. Den går ind i Danske Lov og bliver først afskaffet i 1997. Jyske Lov bliver i dag ofte brugt i skolerne, når der undervises i demokratiets historie, som var loven et resultat af en særlig pagt mellem et frit folk og en retfærdig konge. Men Jyske Lov er ifølge Helle Fugt absolut ikke udtryk for, at vi kan spore dansk demokrati og retsstat tilbage til en begivenhed i 1241. Der er intet, der minder om demokrati i Jyske Lov.
Kongen er indsat af Gud, og derfor er det hans undersåtters pligt, deres kristne pligt, at være ham hørige og lydige. Kongen har også en masse pligter. Han skal sørge for fred, han skal sørge for retfærdighed, han skal straffe dem, der bryder loven. Men hvis kongen ikke gør det, så er det Gud, der skal straffe ham, ikke hans befolkning. Nu skal man ikke tro, at det, at Gud skal straffe nogen, er en mild straf, for det betyder jo i sidste ende, at det er hans udødelige sjæl, der står på spil, altså at han skulle tilbringe evigheden i helvede. Men for dem, som skulle finde sig i magtmisbrug og justitsmord, har det sikkert været en ringe trøst.